God aften og hjertelig velkommen til det 6. og sidste foredrag i serien om kontroversielle politikere i det 20. og 21. århundrede. Vi er nu nået til en nulevende politiker, Berlusconi. Og jeg har bedt universitetslægter Dr. Phil Gerd Sørensen, som er specialist i dette område, om at være aftens foredragsholder. Gertruder Sørensen er lektor ved det store institut for engelsk, germansk og romansk, som også den sidste foredragsholder kom fra, Jørgen Sevalsen, og har en omfattende videnskabelig produktion inden for Italiens historie, kultur og politik. Egentlig er han ikke i snæver forstand historiker. Gertruder Sørensen er magister i Litteraturvidenskab fra Københavns Universitet fra 1976 med bifag i latin, og senere licentiat, det er det, der svarer til PhD i dag, fra Institut for Litteraturvidenskab ved samme universitet. Han blev i 1993 doktorfil på en meget stor afhandling om den politiske filosof Antonio Gramsci og den moderne verden, som er udgivet på Museum Tusculanums forlag og har siden 1993 været lektor ved Først Romansk Institut, senere Det Sammenlagte Institut, og været studieleder og institutleder begge steder. Han har som særlig forskningsinteresse en række områder inden for italiensk, både ældre og nyere historie, den politiske tænkning fra renaissancen og til i dag, fascismen og de totalitære regimer, som han har skrevet meget om, jeg har nævnt Antonio Gramsci, men også om øh, moderne medier og politik. Det er blandt andet indirekte emnet i dag. Og øh, italiensk og europæisk identitetshistorie som et særligt område. Han har skrevet talrige videnskabelige afhandlinger, bidrag til antologier og samleværker og leksika, og skrevet, syv bøger, skrevet og redigeret syv bøger siden 1993. Jeg har lige ladt mig fortælle, at der er et par stykker i trykken, så bogen Berlusconi og den moderne fyrste om demokratiets tilstand i, øh, i et land i Europa fra 2008 ikke er den sidste. Men det er jo ikke en enlig biografi i samme forstand som de øvrige, men jeg har alligevel syntes, at det var så spændende, fordi Gerhard Sørensen anlægger også en biografisk og en personorienteret synsvinkel på det, som jeg tror, de fleste vil kalde det mærkelige fænomen Berlusconi. Om det skal vi nu høre. Med denne introduktion giver jeg ordet til Gert Sørensen. Hjertelig velkommen og god fornøjelse. Ja, jeg vil indlede med at, at sige tak til Erling Kolding Nielsen for denne modtagelse og til det Kongelige Bibliotek for den serie af foredrag om kontroversielle politiske skikkelser i det 20. århundrede. Og det er jo et udsøgt selskab, som Silvio Berlusconi er med i her. Og på nær Kennedy, så er de jo alle knyttet til Europas turbulente historie, og de uh, har alle drevet de modsætninger, der altid har karakteriseret uh, Europas uh, lange identitet og kulturhistorie, uh, til det yderste, og jo ofte med en egentlig uh, katastrofe til følge. Med uh, Margaret Thatchers uh, død tidligere på uh, måneden er Berlusconi jo så den eneste af de her behandlede politikere, der endnu er uh, i live, og uh, faktisk uh, fortsat er et meget vigtigt øh, omdrejningspunkt i øh, italiensk politik. Mange havde ellers øh, dømt ham øh, ude, da der blev udskrevet valg her i slutningen af 2012, og Berlusconi havde endda øh, forinden nået at øh, melde ud, at han ikke ville stille op. Det fortrød han så og fik ved det netop overståede valg her den 24. og 25. februar, et resultat der lå noget over hvad meningsmålingerne havde spået, men langt under resultatet ved sidste valg i 2008. Det gør det naturligvis ikke nemmere at få svar på de mange spørgsmål der melder sig omkring en så kontroversiel person som Berlusconi. Altså hvem er han? Hvad står han for? Hvor kommer han fra? Og hvor har han bragt Italien hen og så videre. Med Berlusconi befinder vi os altså fortsat midt i uh, en på en gang personlig uh, historie med alle uh, gossip-kulturens ingredienser, løsslåbende bunga bunga fester dyre skilsmisser, og så jo altså også på den anden side et stykke italiensk og europæisk uh, samtidshistorie. Den kendte uh, middelalderhistoriker Ernst Kantorowicz, uh, Øh, opererer et sted med øh, konge- og fyrstefigurens øh, to øh, kroppe. Den ene krop er øh, den, der er bestemt af hvad skal vi sige, fyrstens øh, biologiske liv, der fødes og dør og følger livets øh, cyklus, mens den anden krop er defineret ved den institution eller den øh, rolle, som den konkrete øh, fysiske person beklæder og som jo fortsat er der efter en fyrstes øh, fysiske død. Hvor vi er så hen med det, øh, jo sagen er den at når man som kulturhistoriker kommer med et bud på hvem osv. Øh, øh, og så videre Berlusconi, øh, er, så er det øh, umiddelbart øh, indlysende at øh, det er et øh, konkret, øh, hvad skal vi sige, livsudkast vi har at gøre med, selvom øh, det er de færreste os, der jo altså øh, kender ham eller overhovedet har set ham øh, i øh, levende live. I denne scene er øh, Berlusconi efterhånden højt op i alderen. Han blev født i 1936, og årene af hans enorme øh, arbejdspensum har tydeligt mærket hans øh, fysiske øh, fremtoning og gjort ham meget mere sårbar i mediernes øh, skarpe lys, der ellers altid har omkranset ham med en aura. Men også så vigtigt, det er som et ikon, et skærmbillede. De fleste af os kender ham. Og så endda sjældent de helt figurer, der han ofte ses omgivet af mennesker eller står på en talerstol, der kun viser overkroppen. Mit eget arbejde med Berlusconi vil jeg ikke, som det også blev nævnt, egentlig klassificere som en egentlig biografi i, i traditionel forstand, der jo gerne den følger Dannelsesromanens fortællestruktur, og begynder med de tidligste år, for så at følge hovedpersonen gennem modningsårene og frem til manddomsårene. Jeg har snart, snart bestræbt mig på at indkredse dette kvid. Det er noget, der gør, at Berlusconi er noget mere end bare et interessant liv blandt andre. Han lægger navn til en isme, Berlusconismen. Han giver sin måde at agere på, at tænke på, at performe på, et signalement af en tid. Ikke blot i den forstand, at han repræsenterer denne tid, men også i den forstand, at han eksponerer den og forstærker nogle træk i den. Han løsgør nogle tendenser i tiden, som det pludselig viser sig ikke rigtigt, der er nogen modvirkninger imod. Det bliver naturligvis en historie om Italien, der går tilbage til 1980'ernes begyndelse, da Berlusconi for alvor træder frem på den store scene og bliver kendt som den, der indførte det private øh, reklamefinansierede tv i Italien. For siden at blive en helt afgørende del af det, den politiske og kulturelle øh, dagsorden. Men dette stykke nyere øh, italienske øh, historie, som vi her skal øh, belyse øh, nærmere har øh, imidlertid også nogle mere generelle aspekter, der øh, måske også i virkeligheden øh, vedrører os selv øh, her i øh, Danmark. Man kan naturligvis vælge at gøre som en tidligere dansk øh, udenrigsminister og rubricere Berlusconi som ham øh, idioten i øh, Italien. Så kan vi vel slutte her og så stille os tilfreds med det, hvis ikke netop det italienske case øh, byder sig til som et øh, spejl, vi kan holde op foran os selv og spørge, hvordan det egentlig går øh, her, når det gælder hele den forvandling af den politiske øh, kultur, som, lad os sige, baluskonismen har tydeligt gjort. At betegne Berlusconi som en øh, idiot udtrykker for mig at se, ja, måske en lidt bekvem, øh, sådan intellektuel bekvemmelighed, der vel egentlig dækker over øh, en øh, afmagt i forståelsen af, hvad det er for et fænomen, vi har at gøre med her. Lad os derfor begynde med et en portrætskitse, hvor I, uh, Giuseppe Fiori, forfatter til en af de første mere traditionelle biografier uh, om Berlusconi, uh, uh, der leverer dette meget rigt uh, facetterede signalement af vores hovedperson, der angiveligt besidder, jeg citerer, talentet, modet, kreativiteten, foretagsomheden, færden for uh, forretninger, optimismen, manien med at gøre sig bemærket, den frenetiske adfærd, stedigheden, omskifteligheden, uforudsigeligheden, fordomsfriheden, tvetydigheden, den sikre færden i hemmelighedsfulde labyrinter, klanfølelsen, smagen for at kommandere, vanen med at samle personer omkring sig, opmærksomheden mod den vindende gestus, viljen til at behage den enestående arbejdsevne. Citat slut. Man skal formentlig have fat i øh, denne øh, opdaterede version, øh, kan man næsten sige af renaissancemenneskets øh, alsidighed for at overhovedet kunne forklare, at Berlusconi nu i mere end 30 år har været et øh, omdrejningspunkt øh, for det første i øh, finanskoncernen Fininvest, øh, hans egen øh, finanskoncern Fininvest, en af Italiens øh, største øh, og med interesser inden for blandt andet øh, byggeri. Bankvæsen, presse og tv. Og så jo for det andet i medieverdenen og endelig for det tredje i den øh, politiske verden, som han råbrede med sit parti Forza Italia ved valget i øh, 1994, altså ti år efter, at han havde konsolideret sin monopollignende position på det private øh, mediemarked. Berlusconi har udgjort en forskel. Der er et før og et efter Berlusconi, men kun fordi øh, han til forskel fra så mange andre havde talentet og foretagsomheden, der skulle til. Han besad akkurat den øh, virtu, som Machiavelli mente, en første skulle besidde, nemlig den evne til at øh, forholde sig til de muligheder, en given øh, situation øh, åbnede, og slå til med en vindende gestus. Det er næppe tilfældigt, at øh, Berlusconi faktisk udgav Machiavellis hovedværk Il Principe, der netop i år fylder 500 år. Han skrev selv flere forår, et var ikke nok, flere forår til udgaven, hvor i han fremhæver, hvorledes Machiavelli i sit værk gør viljen til magt, eller statsfornuften, la ragione di Stato eller statsræsonen til det afgørende og højst vægtede handlingsmotiv. Det gælder også, og måske især i den udstrækning, en sådan handling er øh, nødsaget til at tilsidesætte det etiske hensyn for at opnå det opstillede mål. Med Berlusconi's egne ord hedder det, på dette grundlag øh, giver Machiavelli-fyrsten gode råd til, hvordan denne skal optræde i alle tænkelige øh, situationer. Ud af dette kommer der et sæt af normer og anvisninger, der bevarer en enestående gyldighed, også i vore dage. Ikke bare for de få øverst på magtens pyramide, men også i almindelighed for alle dem, der har stillinger med øh, ansvar. Det er nærliggende jo her i at øh, finde en læsenøgle til at øh, forstå, Berlusconis egen vej mod øh, toppen og med ham hans klan af forretningsvenner, advokater og almindelige øh, ja-sigere. Men hvad var det så for en situation, som Berlusconi agerede i, øh, tog på sig og jo også var med til at øh, give en retning? Hvad var det, der gjorde, at Berlusconis aktionsradius og indflydelse fik det omfang, øh, som det har været øh, tilfældet? Og hvad er det så, der har forvandlet et liv som Berlusconis, en for så vidt ganske almindelig norditaliensk forretningsmands øh, liv, til at blive et ikonificeret emblem på en hel samfundstilstand, øh, der for længst har suspenderet de gængse etiske og politiske tyngdelove, som ellers plejer at bestemme de sociale op- og nedture i et øh, demokrati. Vi skal altså have nogle koordinater øh, på plads for at få en idé om, det historiske rådrum, som Berlusconi øh, arbejder i. Jeg vil her først øh, skitsere de lidt bredere rammer, for så mere indgående at gå ind i øh, de øh, særlige øh, italienske øh, forhold. Og for så vidt angår de øh, bredere historiske og politiske koordinater, så sker der noget ved overgangen fra øh, 1970'erne til 1980'erne. Og mange jagttager har således øh, hævdet, at disse skæringsår netop varslede afslutningen på en såkaldt uh, gylden tid, som havde karakteriseret efterkrigstiden. efterkrigstiden, altså de lidt mere end 30 år fra midten af 1940'erne og frem til uh, omkring 1980. Det var en uh, periode, der et langt uh, økonomisk uh, opsving ikke bare sikrede en større produktion og større vareudvalg, men jo altså også lagde uh, nogle forudsætninger for, en større social øh, retfærdighed, der kunne indfri øh, mange af de forventninger til et velfærdsløft inden for forsorg, uddannelse og sundhed, som øh, den italienske demokratiske forfatning fra 1948 øh, lagde op til. I Italien talte man jo om et øh, økonomisk øh, mirakel med meget høje øh, vækstrater og som også i begyndelsen af 1960'erne øh, blev fuldt op af en centrum-venstre øh, reformpolitik. Øh, det var en periode, hvor i øh, økonomien fortsat var forankret i en bestræbelse på at forene vækst- og øh, fordelingspolitikken. I Italien blev denne hvad skal vi sige, blandingsøkonomi mellem en øh, privat øh, kapitalisme og en øh, socialstat øh, overordnet varetaget af de kristelige øh, demokrater, det store øh, regeringsbærende øh, parti. Og men der var flere eksempler på, at øh, kommunisterne øh, lokalt øh, faktisk tog over. Det var tilfældet eksempelvis i regionen i romagna med Mønsterbyen øh, Bologna. Denne model blev øh, sådan groft set øh, anfægtet med den øh, neoliberalistiske drejning, som den globale økonomi tog i øh, løbet af 1980'erne under Reagan og øh, Thatcher, og yderligere fik øh, accelereret da øh, muren faldt i 1989, og Sovjetblokken kollapsede. Det var dengang, at den amerikanske politolog Francis Fukuyama proklamerede, at historien var slut, og at markedsøkonomien og det liberale demokrati havde vundet den store historiske test. Det var nu ikke længere kun varerne, der flød frit rundt i verdensøkonomien, der blev slækket på restriktionerne. Det åbnede for et frit og fortsat mere dereguleret kapitalflow. Bankerne opfandt nye øh, typer finansprodukter, der brød med de principper for god øh, bankskik, som den gamle Glass-Steagall-akt fra 1933 indførte efter 1929-krisen med et krav om at adskille almindelig bankvirksomhed øh, og så de mere risikofyldte investeringsaktiviteter. Det betød, at øh, enorme kapitalmængder nu blev overført blandt andet til et mere lukrativt øh, kinesisk marked med det resultat, at Europa mistede øh, arbejdspladser og visse steder helt, der blev afindustrialiseret. Det betød også, at der blev frigjort midler til rene spekulationer og tvivlser med lån, mens store dele af gevinsterne havnede i de mange skatteparadiser og belastede de nationale statsbudgetter med tilsvarende skatteunddragelser og underskud. De nationale politiske klasser stod magtesløse, efter at beslutningerne var flyttet over til de anonyme og uigennemsigtige finansmarkeder da via de amerikanske ratingbyråer som Moody's nu også kunne afgøre hele staters skæbne. Neoliberalismens fortalere var den opfattelse, at markederne var bedre til at fordele klodens ressourcer på deres egne vilkår, men overså, at overladt til sig selv ville den kapitalistiske produktionsmåde falde tilbage i sine cykliske kriser. Jeg vil hævde, at forretningsmanden og mediemogulen og senere også politikeren Berlusconi om nogen eksponerede denne generelle dereguleringstendens i Italien og bidrog dermed til at tømme det politiske initiativ fra hvad der måtte anses for at udgøre politikens overordnede mål, nemlig at sikre det gode styre, det vil sige vækst og social retfærdighed inden for rammerne af de fælles accepterede institutioner, der ellers i store træk havde tegnet de første tre årtier øh, efter krigen. De store, øh, det store historiske kompromis, som den, det kommunistiske partis øh, leder, Enrico Bellinguera, og det kristelige demokratis præsident Aldo Moro stod øh, som de førende eksponenter øh, for i øh, slut 70'erne, blev definitivt skrinlagt, da de røde brigader i 1978 bortførte og dræbte denne sidste. Dermed var det også definitivt forbi med de mere langsigtede politiske projekter øh, i forlængelse af det samarbejde mellem de store folkelige partier der bagom de åbenlyse modsætninger havde ført til vedtagelsen af den første demokratiske og republikanske forfatning i Italien tilbage i 1948. 1980'erne betød en langsom afvikling af den gamle politiske klasse og af efterkrigstidens politiske kultur. Kommunistpartiet blev isoleret og gik omkring 1990 i opløsning. De kristne demokrater og Socialistpartiet under ledelse af årtidets stærke mand, Bettino Craxi sandede til i en stadig mere udbredt korruption, samtidig med at statsgælden voksede til det høje niveau, vi kender øh, i dag. Politik handlede nu i højere grad om privatpersoners adgang til at få andel i øh, statens øh, ressourcer. De store korruptionsskandaler i begyndelsen af 1990'erne, der blev lanceret under overskriften Operation Rene Hænder, fejrede endegyldigt den gamle øh, politiske øh, klasse øh, til side. Flere blev dømt, og enkelte som Bettino Craxi, gik i eksil. Der bredte sig hurtigt den forventning, at betingelserne nu var til stede for en genrejsning af den offentlige moral. Denne forventning til øh, politikens genkomst, som andet og mere end bare at rave til sig og fordele byttet, øh, blev dog ikke indfriet. Tværtimod tog globaliseringen af verdensøkonomien en vending, da det endnu spinkle monetære samarbejde i Europa blev udsat for et massivt spekulationspres. Det tvang den italienske lige ud af dette samarbejde, og den italienske stat blev en videre tvunget til at privatisere flere af de store statskontrollerede industrier for at skabe lidt luft omkring den offentlige økonomi. En af disse var Ital Sider, det store jernværk med omkring 12.000 beskæftigede i Taranto nede i Syditalien. Der i 1995 blev opkøbt af private kapitalkræfter omkring familien Riva, men som i dag er lukningstruet på grund af forurening og korruption. Det var i dette pludseligt opstået magtområde, at Berlusconi og entouragen omkring ham besluttede sig for at gå ind i valgkampen i 1994, også fik en ø, solid sejr i hus. Centrum-Venstrefløjen Centrum stod ellers til at vinde, men havde klart undervurderet den enorme drivkraft bag Berlusconi og hans ø, allierede, den norditalienske liga og nyfascisterne i ø, MSI, senere ø, Nationalalliancen. Berlusconi's officielle ø, begrundelse for at træde ind på den traditionelle politiske scene var stærkt farvet af den neoliberalistiske tankegang. Han pegede på sig selv som en succesrig forretningsmand, der netop den grund skulle være så meget bedre egnet end de foragtede livebøds politikere til også at trimme staten og stå i spidsen for forretningen i Italien. Selvom det lykkedes Berlusconi at vinde det ene valg efter det andet, blev disse forventninger langt fra indfriet. Faktisk blev han i november 2011 fældet som statsminister, da de internationale finansmarkeder under den galopperende internationale økonomiske krise pressede Italien så hårdt, at forretningen i Italien var på sammenbrudets rand, som Grækenland havde været det. Men Berlusconi havde ikke en politik og ikke et parlamentarisk flertal bag sig, hvorfor den daværende og som vi jo ved nu, også den nuværende øh, italienske præsident Giorgio Napolitano måtte skride ind og indsætte en teknisk regering under ledelse af Mario Monti, der skulle afværge øh, det værst tænkelige og genskabe tilliden til øh, Italien. Man kan sige, at øh, Berlusconi øh, førte det øh, neoliberalistiske budskab at absurdum, altså ud i sin yderste absurde konsekvens, og øh, han kom dermed også til at øh, afsløre det kriseperspektiv, øh, der jo lå øh, i øh, dette øh, budskab. Det skal så tilføjes, at øh, dette krise- eller katastrofeperspektiv blev øh, yderligere forstærket af de særlige italienske forhold, øh, der befordrede hans opdrift i det italienske samfund allerede ved overgangen til 1980'erne og i flere et etapper, kan vi sige. Den nærmest kunne sammenlignes med en trætrins raket. Der er, vil jeg sige, tre kilder til den kolossale magt, som Berlusconi opbygger, og som har sikret ham en så stærk position i det italienske samfund de sidste tre årtier. Der er den, den økonomiske kilde, den symbolske kilde og den politiske kilde, og jeg vender tilbage til, hvad jeg mener med det og som Berlusconi har haft en enestående evne til at forene med en helt utrolig og nærmest synergitiske effekt, ikke bare for hans egen sociale opdrift, men også for de kræfter i det italienske samfund, som aldrig rigtig har accepteret den demokratiske retsstatsprincipper, som disse var nedfældet i forfatningen fra 1948. Det er her, at Berlusconi øh, for alvor skiller sig ud fra så mange andre øh, samtidige ledere i øh, Europa. Den første kilde øh, vedrører altså hele spørgsmålet, øh, hvordan Berlusconi øh, har tjent øh, sine penge og tilvejebragt den øh, kapital, som først gjorde ham til øh, bygge Matador i øh, Milano, øh, hvor han jo altså står bag en række nye øh, satellitbyer, som for eksempel Milano Due. Og siden også på baggrund af erfaringerne med kabel-tv i det nye byggeri, jeg ja, så til ejer af tre tv-stationer, Canale Cinque, Italia Uno og Rete 4. Mange undersøgelser af dette spørgsmål har peget på uh, mafianen, og men der aldrig er kommet nogle helt klare uh, svar. Der er dog en række forhold, øh, som øh, underbygger hypotesen. Således øh, ansatte Berlusconi øh, tilbage i perioden fra 1974 og, øh, 75 øh, en vis øh, Vittorio Mangano øh, på sin ny villa i Arcore uden for øh, Milano, med opgaver inden for det, øh, der kaldes close øh, protection, altså øh, Hans opgave var at øh, beskytte øh, familien øh, Berlusconi. Denne Mangano var i midlertid den sicilianske mafiaboss, Pippo Calos øh, betroede mand i øh, Norditalien. Og vi ved fra øh, retsmaterialet, at Mangano var en slags øh, brohoved for øh, mafiens vidvaskningsaktiviteter i omkring øh, Milano, øh, der jo altid har været øh, Italiens økonomiske og øh, finansielle centrum. Dernæst er en af Berlusconi's øh, allernærmeste medarbejdere, øh, Marcello de Lutri. ved flere retsinstanser, seneste, faktisk her i marts øh, måned, øh, blevet dømt øh, flere års øh, fængsel for, hvad man i uren kalder ekstern støtte til mafianen. De Lutri var direktør for øh, noget, der hedder Pubbl Italia, og som varetog. Øh, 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 og hans koncerns allervigtigste vigtigste indtægtskilde, øh, nemlig indtægterne fra øh, TV reklamerne. Og sammen med det øh, har I øvrigt altid øh, omtalt den nævnte mafioso Vittorio Mangano som lidt af en helt. Man kan med dagbladet La Repubblica, det store romerske dagblad La Republicas grundlægger og mange år i chefredaktør Eugenio Scalfari sige, og det gjorde han tilbage i 2004 at hele den gråzone, der er mellem mafiaen og det omgivende samfund, altid har været en integreret øh, del af Fininvest's øh, historie. En anden af de mange øh, gråzoner omkring øh, Berlusconi og hans øh, entourage gælder øh, forholdet til den hemmelige øh, loge P2, som den undrende offentlighed fik øh, indblik i tilbage i 1981, da aviserne offentliggjorde en liste over Lucians medlemmer, der talte mange fra det uh, italienske establishment. Silvio Berlusconi var selv en af logebrødrene med medlemsnummeret uh, 1816-0625. Og en af de få domme, uh, Berlusconi har fået, hidrører netop fra, at han bevisligt har løjet om sit medlemskab af P2, uh, uh, som en parlamentarisk uh, undersøgelseskommission i 1984 nåede frem til, var i direkte strid med uh, forfatningen. P2-kredsen udarbejdede således i midten af uh, 1970'erne ved Lusens stormester Licio Gelli en såkaldt genfødselsplan for Italien. Der lagde op til en uh, højere regning af det italienske samfund på et tidspunkt, hvor det italienske kommunistparti vandt frem ved en række uh, valg, og forstærkede hvad skal vi sige, en, en generel øh, venstreorientering i det italienske øh, samfund. Licio Gelli mente, at, at forfatningen gav for meget plads til kommunisterne, og derfor øh, ikke i sig selv var nogen garanti for øh, det ønskede formål. Tværtimod, der skulle andre midler til. Og et af de helt centrale punkter i øh, Gellis øh, genfødselsplan og interesse i denne her sammenhæng, øh, er det punkt, øh, der taler for, en bred for et brud med den øh, monopolstilling, som øh, public service stationen RAI, altså Italiens øh, Svar på Danmarks Radio, havde indtaget på øh, tv- og øh, radioområdet siden begyndelsen af øh, 1950'erne. Der var allerede taget fat om dette øh, centrale øh, spørgsmål, da forfatningsdomstolen netop i midten af 1970'erne i en række kendelser, lagde op til en liberalisering øh, på medieområdet, der kunne tillade private aktører i det civile samfund at komme på banen. Domstolen henviste til øh, forfatningens artikel 21 om øh, ytringsfriheden. Og set i lyset øh, af den øh, generelle venstredrejning i det italienske øh, samfund, ville det være nærliggende at læse dette udspil som en sejr øh, og som en styrkelse ikke af de øh, civile øh, rettigheder. Der poppede der er også snart et meget meget stort antal lokal radioer op med tilknytning til de forskellige politiske og sociale bevægelser, og endnu flere øh, med mere kommersielle øh, interesser. Når P2-kredsen øh, tog dette øh, spørgsmål op som et øh, særskilt øh, punkt, havde det som noget at gøre med et ønske om at styre denne liberalisering af øh, medieområdet i en bestemt øh, retning. Man bemærker derfor, at øh, Berlusconi var medlem af Logen netop i de år, hvor han flyttede sine økonomiske interesser fra byggesektoren til øh, mediesektoren. Om nogen blev han den person, der gjorde opkomsten af det, som den store medieforsker og forfatter Umberto Eco engang øh, kaldte Neo-TV, altså det private reklamefinansieret øh, tv, der gik efter høje seertal, snarere øh, end efter de idealer for dannelse, information og oplysning, som Public Service Stationen og formelt var forpligtet på, men dog langt fra øh, indfriede. Og det blev denne model, der kom til at præge dagsordenen på øh, medieområdet. En tredje af de gråzoner, øh, hvor i øh, Berlusconi har bevæget sig, og via diverse grundsbevisninger og vendetjenester øh, fået sig arbejdet op til den økonomiske position, han hurtigt øh, fik i øh, 1980'erne, finder vi i Berlusconis øh, særlige forhold til årtigets mest markante øh, politiske skikkelse, nemlig øh, det socialistiske parti, så leder Bettino Craxi. Craxi havde godt øje øh, til øh, Berlusconi, fordi han i Berlusconi og hans revolutionering af øh, medierne så et middel til at bryde den gamle politiske kultur op, som kommunisterne og de kristlige demokrater stod for, og dermed til at bane vejen for, at hans eget parti, det socialistiske parti, kunne blive det nye dominerende midterparti. Craxi tog den begyndende neoliberalistiske retorik til sig, når han i perioden som ministerpræsident brystede sig af, at nu havde det, det italienske øh, bruttonationalprodukt overhalet selv det engelske. Haksi øh, udstak øh, linjerne for en tredje vej, og han var måske i virkeligheden også forud for andre europæiske socialister som øh, Felipe González i Spanien og Tony Blair i England, der i samme grad og med større held omdannede de gamle arbejderpartier til middelklassepartier, nu hvor globaliseringen begyndte at tegne en helt ny social øh, sammensætning med en stadig større øh, middelklasse, flankeret på den ene side af en lille fortsat øh, rigere elite, og så på den anden side af diverse udstøttede socialgrupper. Berlusconi øh, blev Kraxis øh, på TC det konkret betød, fik man et vidnesbyrd om, da myndighederne pludselig inddrog Berlusconis sendetilladelser, og hans kanaler gik i sort. Baggrunden for dette indgreb var, at Berlusconis kanaler var begyndt at sende landsdækkende. Strengt taget havde forfatningsdomstolen i sine kendelser i sin tid givet tilladelse til kun at sende øh, lokalt. Gaddafi, øh, som var regeringsleder på det tidspunkt, tog derfor et hurtigt initiativ og øh, vedtog et dekret, der tillod Berlusconi at gå i luften igen, også fordi folk var begyndt at protestere over, at den sorte skærm forhindrede dem i at se tv-serierne Dallas og Smuldføndene. Dette dekret blev dog øh, blot forlænget de følgende år og betød realiteten, at en egentlig lovgivning først kom på plads i øh, 1990. Det vil sige på et tidspunkt, hvor Berlusconi i skyggen af sin mægtige beskytter og skytsengel kunne øh, skabe sig et monopol øh, på det kommercielle tv's øh, område ved siden af rej, altså i realiteten et duopol, øh, som den senere lovgivning altså blot øh, stadfæstede. Efter vendetjenesternes øh, logik kan det jo ikke forbause, at Berlusconi faktisk betalte Kraxi øh, og hans parti for øh, denne øh, gunst. Et eksempel på ulovlig finansiering af et parti endte der også senere i retten, efterhånden som man fik underretning om den udbredte korruption øh, op igennem 1980'erne. Selvom det kriminelle forhold her har kunnet verificeres, er Berlusconi aldrig blevet dømt, da sagen faldt på grund af forældelsesfristen, og altså ikke fordi øh, den anklagede Berlusconi blev egentlig frikendt. Vi kan altså se, at Berlusconi øh, konsoliderer sin Fininvest-koncern og de særlige medieinteresser, han har i selskabet Mediaset, sideløbende med nogle politiske tiltag fra kraksis side, der ikke bare begunstigede Berlusconi ved at udsætte en egentlig øh, medielovgivning, men som også bidrog til at svække de gamle kristendemokratiske og især kommunistiske politiske kulturer. Dermed er vi på vej over i den anden kilde til Berlusconis øh, enorme øh, indflydelse, nemlig den, øh, der har sit udgangspunkt, øh, sit udspring i det, jeg vil kalde den symbolske magt, som det nye TV har. Den symbolske magt øh, er knyttet til de øh, forestillinger, til de forventninger, til de prioriteringer og værdier, jo, som de elektroniske medier øh, formidler. Og formålet med det kommercielle TV er for så vidt klart nok for det første gælder det om at tjene penge via øh, reklamer. Jo flere seere, desto bedre øh, bliver disse reklamer betalt. Og for det andet gælder det om at øh, stimulere seerne til som forbrugere at købe de varer, der reklameres for, og som kæmper om forbrugernes gunst. Denne prioritering i udgangspunktet gør, at marketing og fokusgrupper også bliver bestemmende for, hvordan programlægningen i øvrigt skal frames. For reklamebranchens madman- handler det jo ikke så meget om at forholde sig til et behov, som eksisterer, men om at overbevise forbrugeren om et behov, som denne ikke vidste, han eller hun havde. Det handler om at få en vare solgt, jo, men nok så meget om at forme en livsstil, der forankrer et bestemt forbrugsmønster i vores individuelle hverdag. Den kendte øh, polsk-engelske kulturfilosof Sigmund Baumann siger meget klart, øh, hvad det får af konsekvenser for det enkelte individs prioriteringer, for hvad det enkelte individ synes er vigtigt. Han siger, det individuelle behov for personlig autonomi, selvdefinition, et autentisk liv, personlig perfektion, er status nu i overvejende grad af et behov for at besidde og forbruge varer, der tilbydes på markedet, og denne overføring drejer sig i midlertid snarere om hvordan disse vares brugsværdi fremtræder, end om, hvordan brugsværdien er i sig selv. Denne forskydning af det nye tv's, hvad skal vi sige, pædagogiske øh, sigte, smitter af på stationernes øvrige programlægning, altså den del og i øvrigt stadig mindre del, der ikke fyldes ud med øh, reklamer. Information og den politiske dækning bliver til infotainment og politainment og hvad man ellers kan forestille sig af hybride øh, Som seer kan det være svært at afgøre, hvor hende man er i programflådet. Er man midt i et reklamespot, et livsstilsprogram, en film, en sitcom, en soap, eller er man i et nyhedsprogram? Den politiske debat rykker fra de store pladser og fra partisektionerne ind i de mange talkshows, der ved siden af parlamentets to kammer nærmest får status af parlamentets tredje kammer. Med det resultat, at samfundets store spørgsmål forsvinder i small talk og almindelig mundhuggeri. I denne strøm af billeder, lyd og tale taber den traditionelle politikertype terræn. Der er ikke plads og tid til eksempelvis en Aldo Moro eller en Enrico Berlinguer's lange, komplicerede udredninger. For overhovedet at blive synlig på den lille skærm og dermed skaffe sig ørenlyd, kræver det, at politikeren fatter sig i korthed og fængende. Der så vidt heller ikke plads til de store intellektuelle og kulturpersonligheder, der tidligere fyldte op i den offentlige debat. Fellini, filminstruktøren, brokkede sig en gang over, at en portrætudsendelse med ham hele tiden blev afbrudt af reklamer. I stedet er det idemændene bag de nye programkoncepter, Big Brother eller Grande Fratello, som de kalder det i Italien, og alle de mange ankermænd og de to kvinder, der styrer seerne og et indbudt publikum ind i en verden af kvisser og konkurrencer og halvbare dansepiger, og ikke at forglemme aftens Det er alle disse, der er blevet de nye meningsdannere. Det er næppe tilfældigt, at Berlusconi har skudt millioner i produktionsselskabet Endemol, der står bag eksempelvis Big Brother-konceptet og masser af andre lignende programtyper. Det klassiske uddannelsessystem fra skole til universitet og hele den almindelige dannelse, der traditionelt er knyttet hertil, blev stærkt udfordret af medierne og den særlige logik, der dominerer disse, og er nærmest blevet et alternativt lærerum med et et overrumplende politisk potentiale i sig. Og hvad har så alt det her med Berlusconi at gøre? Jo, Berlusconi forstod mediernes egen logik før alle andre. Det skabte den øh, uomgængelige succes, han høstede ved at investere sine penge i medierne. Men han forstod også før alle andre, at der i medielogikken, i mediernes måde at etablere opmærksomhedsskabende relationer til seerne, der lå kimen til en ny form for politisk kommunikation, der ikke så meget øh, henvendte sig til øh, vælgerne som borgere, men først og fremmest som forbrugere og seere, der skal have deres fornødenheder dækket her og nu. Således nøjede Berlusconi ikke bare med at stå som ejer af sine medier. Han trådte selv ind i disse medier og optrådte hjemmevandt og forstod hurtigt at tilpasse sig de nye spilleregler og blive det politiske ikon, den berømthed han uomtvistelig er, og som ubesværet optræder både på de bonede gulde og i ugebladenes sladderspalter. Det seneste eksempel herop til, for eksempel herop til valgkampen var Berlusconi en gæst i de mange talkshows. Han dukkede også op hos en vis Michele Sandoro, der sammen med den skarpe journalist Marco Travaglio altid har været blandt Berlusconis værste kritikere at møde op der øh, mente mange det ville være det rene øh, selvmord for Berlusconi. Men efterfølgende så var de fleste faktisk enige om at den øh, 76-årige Berlusconi faktisk kom sejrigt ud af den duel, der også i hele sit layout og øh, med øh, den musik øh, der var øh, ledsaget øh, arrangementet, ja der var der lagt op nærmest til en spansk øh, corrida. Det politiske potentiale, der lå i medierne som et alternativt politisk pædagogisk rum, forstod allerede den kontroversielle forfatter og filmmand Pier Paolo Pasolini. I nogle artikler og interviews til Milano-avisen Cordella della Sera fra midten af 1970'erne, kort før sin død for morderhånd i 1975, der kredsede Pasolini sig ind på, hvad han kaldte en antropologisk mutation eller en antropologisk revolution, som han mente at kunne spore i Italienernes ændrede forventninger til deres liv og til en fremtid, der ikke længere blev defineret af den gamle bondekultur, af den gamle kristne katolske kultur end sige af industriarbejdernes kultur. Udgangspunktet for hans på mange måder ganske visionære Overvejelser øh, var folkeafstemningen i 1974 om at få en gammel øh, skilsmisselovgivning, som de kristne demokrater på øh, Fanfarnis øh, foranledning ønskede at øh, ophæve. I midlertid øh, led øh, Fanfarni et øh, nederlag og øh, fik ikke et øh, flertal for øh, skilsmisselovens øh, ophævelse. Det blev naturligvis af tilhængerne på Venstrefløjen udlagt som en klar øh, sejr for de værtslige kræfter i det italienske civilsamfund og en sejr for de civile øh, rettigheder, der var indskrevet i øh, 1948-forfatningen. Pasolini gik imod den øh, euforiske øh, stemning, øh, da han i resultatet derimod øh, så en anden øh, tendens, øh, der ikke havde så meget at gøre med en styrkelse af de værtslige værdier. For ham tegnede der sig snarere en helt ny horisont, der mere pegede på en frisættelse af lige præcis den type individ, der havde sig selv som eneste målestok, og som derfor var så meget mere i overensstemmelse med de modeller for en mere individualistisk livsstil, som forbruger samfundet opererede med. Pasolini nærede ikke tvivl om, at denne nærmest antropologiske øh, omstilling, han kunne iagtage, blev øh, befordret af en tilsvarende ny type øh, magt. Øh, der tømte de mere medborgerrettede, traditionelle, øh, politiske kulturer for øh, gennemslagskraft. Pasolini indrømmede dog dengang, at han ikke helt kunne sætte et ansigt på denne nye type magt. Mit bud er, øh, at med Berlusconi kan vi faktisk bedre forstå, hvad der egentlig lå i Pasolini's antydninger. Det er Berlusconi, der har høstet de politiske frugter af denne antropologiske mutation. Ja, han har selv været en drivkraft i denne mutation, der for alvor blev synlig i 1980'erne og banede vejen for Berlusconis entré på den politiske scene. Berlusconis højre hånd Uh, chefen for Mediaset, uh, Fedele Kun Falunieri, udtrykte det på denne meget rammende måde. Han siger, folk forstår ham, altså Berlusconi, folk forstår ham. Mange millioner italienere identificerer sig med ham, fordi de er trætte af partier og byråkratier. Han har forstået, at forandre 1970'erne og terrorismeårenes grå klima. Han har indført lidt mere Amerika, lidt mere forbrug, mere munterhed uh, og mindre bigotteri. Dette er politik i øh, ordets egentlige betydning. Og hermed er vi så over i den tredje og sidste kilde til øh, Berlusconis øh, magt, som jeg her vil se på. Og det interessante ved øh, Konfaldiniedis udsagn er jo, at han øh, ser en ny øh, politik opstå netop med indførelsen af det øh, private reklamefinansierede tv i øh, 1980'erne. Men det er jo først for alvor fra valget i 1994, at Berlusconi indleder sin karriere som politisk leder i den traditionelle parlamentariske forstand af ordet. Men inden han gjorde det, var den foregående kulturkamp allerede udkæmpet og vundet. Enkelt af de punkter, jeg her vil nævne, har man jo igennem årene løbende kunne læse i aviserne her i Danmark. Det gælder de mere flamboyante detaljer om Berlusconis øh, skørlevne, Men som jeg prøver at lægge det frem her, så er det jo altså kun øh, toppen af isbjerget. Der er under en række forudsætninger, der normalt ikke indgår i den løbende nyhedsdækning af Berlusconis øh, Italien i øh, Danmark. Berlusconi lancerede sin valgkamp i 1994 ved at udsende en video, der uredigeret øh, blev sendt på alle de kanaler, øh, som han havde uhindret adgang til, og Reye, public service-kanalerne, Reye holdt sig uh, imidlertid heller ikke tilbage. Uh, det falder naturligvis helt ind i, i tråd med uh, mediernes egen invaderende uh, logik. Men det rimer jo ikke helt med den øh, politiske korrekthed, han prøver at lægge for dagen i selve valgvideoen, øh, hvor i han pointerer, at ville løse den øh, interessekonflikt, han befinder sig i som politisk leder på den ene side og medieejer på øh, den anden side. Det sker dog aldrig. I øvrigt var Berlusconi egentlig slet ikke øh, valgbar, skulle, skulle man henholde sig til en gammel paragraf, i valgloven fra 1957, der udtrykkeligt udelukker kandidater, som samtidig driver privat virksomhed på grundlag af offentlige licitationer og sendetilladelser, som de jo er her i Berlusconis tilfælde. Interessekonflikten er aldrig blevet løst, som sagt, og har heller aldrig egentlig været et problem for de millioner, der har stemt på ham. Berlusconi synes allerede her, at omgivet sig med, en immunitet, en urørlighed, som netop besiddelsen også er en snæver politisk magt ved siden af den økonomiske og symbolske magt yderligere har styrket. Som ministerpræsident i flere omgange og med et parlamentarisk flertal bag sig kunne Berlusconi uhindrede øh, tilrettelægge lovgivningen på en sådan måde, at det blev endnu vanskeligere at retsforfølge ham øh, i de mange sager, han stod anklaget i. For at lette lovgivningsarbejdet øh, blev Berlusconis personlige advokater, der varetog hans øh, interesser øh, i øh, retssalen, også øh, valgt ind som øh, deputerede for hans parti, først Forza Italia og så siden Øh, som det hedder i dag frihedens folk il popolo la libertà. Disse advokater, de vidste jo hvor øh, skolen øh, trykkede. Manskone prøvede flere gange at få en egentlig øh, immunitetslovgivning øh, øh, igennem, der ville forhindre en fortsat øh, retsforfølgelse øh, så længe han var minister, øh, præsident og altså uselvisk offrede sig for fællesskabet. Disse øh, initiativer blev efter langvarige juridiske drøftelser erklæret for forfatningsstridige af forfatningsdomstolen med henvisning til at de brød forfatningens princip om lighed for loven. Men manøvren havde i midlertid det ene formål at forsinke de løbende sager, og det lykkedes. Da Berlusconi hidtil har unddraget sig øh, en dom, ikke fordi øh, sagsforholdet ikke har kunnet bevises, men fordi øh, sagen er blevet forældet, i øvrigt efter en anden lovgivning, der bekvemt har nedsat tiden for en sags forældelsesfrist. Der er dog i hvert fald øh, to-tre sager, øh, der endnu ikke er øh, afsluttet, og det gælder en øh, skatteunddragelses øh, sag, ifølge hvilken Berlusconi skulle have oprettet en række skuffeselskaber. Øh, der købte og solgte filmrettigheder øh, til hans øh, kanaler. Fortjenesterne herfra øh, skulle således ikke være blevet bogført, men øh, henlagt i øh, skjulte fonde, der typisk jo kan bruges til alternative og mere lyssky transaktioner, som for eksempel bestikkelse. Berlusconi har her øh, fået en øh, dom på fire år nedsat til 1 til ved første retsinstans. Øh, Men sagen øh, ruller jo videre. Så venter en nyfin øh, offentlighed jo på, hvad der sker i den såkaldte Rubi-sag, øh, hvor i øh, Berlusconi står anklaget for sex med en mindreårig og magt, magtmisbrug, da han skal have ringet til politiet for at få løsladt øh, den tilbageholdte Ruby med henvisning til, at det drejede sig om en niese til den daværende egyptiske præsident Mubarak. Endelig har der været en sag øh, her for nylig, øh, øh, og som er under opsejling, og som jo øh, antyder, at øh, Berlusconi kort efter, at han øh, havde mistet øh, regeringsmagten øh, i 2000 og til, centrum, øh, venstre, til en centrum-venstre regering under ledelse af øh, Romano øh, Prodi. Og øh, denne sag handler altså om at øh, Berlusconi så skulle have købt parlamentarikere øh, fra det nye flertal og i det klare øje med at bringe Prodis øh, regering til fald, og det sker som bekendt øh, i 2008, hvor efter jo så vinder sejrigt tilbage. Og med den øh, politiske magt øh, fulgte altså også en øget kontrol med medierne, ikke mindst de statslige medier. Han havde selvfølgelig sine egne, men de statslige medier var ligesom et nyt jagtterræn. Benægtelsen af virkeligheden og manipulationen med virkeligheden har hørt til dagens øh, uorden. Hvordan ytrer det sig? Vi har eksempler på, at øh, Berlusconi har ringet direkte ind til et program, hvis han var utilfreds med, hvad der foregik. Han har fået kritiske journalister øh, fjernet. Han har fået indsat lojale øh, journalister på de vigtige poster som øh, chefredaktør på tv-aviserne. En vis Augusto Minzolini var en af disse. Han sad i en lang periode på den mest sete tv-avis øh, på øh, RAI, nemlig Rai, RAI UNO, og gav den en utvetydig øh, slagside. Da sagen mod den engelske advokat David Mills, der stod anklaget for at have modtaget penge fra Berlusconi mod at aflægge falsk vidnesbyrd i en af de sager, som Berlusconi selv var involveret i, faldt på grund af forældelse. Så blev det præsenteret i øh, tv-aviserne, som om den engelske advokat var blevet frifundet. Det er ikke helt det samme. Og så fremdeles. Berlusconis egne kanaler har heller ikke holdt sig tilbage fra at bruge mediet til øh, det, jeg vil kalde egentlig mediemobbning. For eksempel blev en dommer, der havde dømt Berlusconi flere hundrede millioner i en erstatningssag, hængt ud og latterliggjort for at bære lilla sokker. Og da den tidligere forkvinde for den mægtige arbejdsgiverforening, Emma Machigaglia, kritiserede Berlusconi for den førte økonomiske politik, var der jo så allerede et dossier klart med forskellige inkriminerende materialer mod hendes egne øh, virksomheder. Og sådan en øh, kampagne starter gerne øh, i øh, Berlusconi's egne øh, aviser. Og når sådan en sag dukker op i en avis, så skal de selvfølgelig citeres øh, i de store elektroniske medier. Og så øh, snor sagen øh, jo altså rundt øh, i en bånd sløjfe jo ikke de øh, følgende dage, og der er adskillige øh, eksempler på, at øh, kritikere er blevet øh, hængt ud øh, på øh, denne måde. Og på den måde kan vi jo også øh, se, at øh, så fratages netop de store dele af befolkningen, der kun får deres informationer øh, fra tv-mediet, muligheden for at vide, hvad det egentlig er, der foregår. Og får de så noget at vide, at det er ofte usammenhængende, og derfor er i realiteten uh, uforståeligt, for mange synker ned i et socialt-psykologisk mix af kynisme, apati og indifference, der jo altså også er nogle af Balloskunismens sideeffekter. Det er derfor som en modvægt uh, næppe tilfældigt, at med Berlusconia er politikeren altså også blevet en slags stand-up-komiker. I denne indsign er femstjernebevægelsen Beppe Grillo ikke den første. Vidigheden er blevet en integreret del i øh, Berlusconis øh, politiske kommunikation. De indstuderes øh, ned i øh, mindste øh, detalje, og han har en stab af folk, der øh, samler dem sammen. De bruges til at tage luften ud af de mere seriøse emner, som når han øh, fortæller en historie om en mafioso og denne søn, der spørger, om Einstein er død. Emnevalget kan jo forekomme overraskende i disse kredse. Jo, svarer faren, Einstein er død. Men hvorfor, spørger Sønneke her til, svarer faren, han vidste for meget. Og det er en, en, en type vidighed, der lige kommer på et tidspunkt, hvor der sådan popper forskellige historier op ikke omkring øh, Berlusconis øh, eget tvetydige øh, forhold til øh, øh, den organiserede kriminalitet. Berlusconi er med sin rigdom og livsførelse højt hævet over alle andre. Han har altid i sin retorik, og i sine virkemidler været tæt på sine, men han har altid i sin retorik og i sine virkemidler været tæt på sine mange vælgere, og han kender de stemninger der rører sig øh, blandt øh, disse. Og han forstår at omsætte disse stemninger til forventninger og indsætte sig som den, der kan indfri disse forventninger. Også selvom de mange løfter aldrig er blevet holdt. Berlusconi's demokratiopfattelse er populistisk og hviler det inde på kontrakten mellem ham som leder og hans vælgere, der i valghandlingen deponerer al magt hos lederen, uanset i demokrati efter forfatningsordlyd også er et system af checks and balances. Synergien mellem alle disse tre øh, kilder til magt, den økonomiske, den symbolske og den politiske, der ligesom falder øh, i, øh, i tre led, er ganske udtalt i øh, Berlusconis øh, tilfælde. Han stryger til tops i det italienske samfund i kølvandet på den neoliberalistiske vending på den globale scene ved overgangen til 80'erne og bliver yderligere begunstiget af særlige italienske forhold. Men han bliver også ramt af den globale krise, der har afsløret en systemfejl, en indbygget krisetendens i den deregulerede markedsøkonomi, som selv ikke Berlusconi har kunnet bortforklare. Helt frem til øh, det tidspunkt, hvor Berlusconi gik af, øh, der talte man stort set ikke i de italienske tv-medier øh, om, at øh, krisen overhovedet har noget med øh, Italien at, øh, at gøre. Men krisen og den sparske realiteter-recession, arbejdsløshed og fattigdom, har defineret grænserne for baluskunismens vækst, om men fænomenet ikke er helt forvundet øh, endnu. I november 2011 måtte, øh, som jeg har været inde på, Berlusconi overdrage regeringsmagten til Mario Monti. Men valgresultatet valg her øh, øh, tilbage i februar har midlertidigt øh, midlertid givet ny øh, luft øh, til ham. I den udstrækning hans øh, parti efter alt sandsynlighed kommer med i en øh, samlingsregering, øh, som den genvalgte præsident øh, Giorgio Napolitano øh, har på øh, trapperne. Faktisk har man udpeget øh, en øh, regeringsleder her i øh, eftermiddag, så, ikke? så vi venter jo spændt på, hvordan øh, den nye regering så vil være øh, sammensat. Men den vil i hvert fald hvile på øh, det store demokratiske partis øh, stemmer, men jo altså også på øh, stemmerne fra Berlusconi's øh, partifrihedens øh, folk. Den lange økonomiske krise vil dermed øh, fortsat vidne om, at krisen først og fremmest er politisk-kulturel, og ikke er det i mindre grad efter de mange år med en ledelsesstil styret af særinteresser, der sammen med en politisk kaste, formet i Berlusconis billede, kun har efterladt øh, desorientering og afmagt hos mange millioner af italienere. Der så meget af de har været til fald for demagoger og folketribuner. Tak for jeres tålmodighed.